her video, vi sidder og spiller inde på Strandets CSGO-server. Jeg tror, jeg viser de kits, jeg har på min, og så kan I bare... Nikkelsen lige begyndt på serveren, tror jeg. Nej, jeg er ikke lige helt begyndt. Jeg har fået dræbt 14. Derfor og jeg har dræbt 524. Det gælder bare om at spamme det her. Hvor er du henne? Er du allerede hoppet ud i krigen? Ja. Jeg kommer. Ja, jeg fik en. Pas på bagved dig. Så viser vi shotgun. Jeg er ikke den største fan af shotgun, men... Ej, der døde jeg. Ja, det ved jeg. Og så har jeg lige delen igen, fordi den er rimelig OP. Ja. Jeg gider ikke det der bare står der hele tiden, så jeg skyder dem hele tiden. Jeg fik en shotgun. Og så har vi den her, som en af mine favoritvåben. Jeg fik et shotgun godt nok, men jeg døde. Og så er jeg ret standardvåbnet. Som jeg kan gøre sådan der. Jeg fik en med 2 shotgun. Nej, jeg fik en med en jeg fik en med USP. Er der ikke nogen enderchest der? Jo, der burde være en enderchest spawn. Så viser jeg lige Olympian. Jeg dør hele tiden lige nu. Men jeg kan godt lide tage noget at drikke. Men vi spawner et random sted, og så ser vi lige, hvad der sker. Ja. Der sagde en. Nej, rip. Og så har vi også Akon. Har du en AK? Jeg er en min. Jeg er ikke regnet med at flyve så meget med en AK. Nej, gå nu ikke. Og men så prøv lige din igen, fordi jeg var fake. Jeg har kun en pistol, og det er det. Ja, du kan godt få nogle våben med mig. Og så vil jeg også vise jer rundt på den her map her. Jeg har nemlig et campersted, altså hvis I ikke... Jeg vil faktisk gerne have en af våbnene, fordi jeg har virkelig brug for noget, jeg rent faktisk ikke kan komme ud og kæmpe med. Man løber herhen. Man kan også tage en anden vej, men... Hvor er den af mig egentlig henne? Og den er her. Så dør jeg. Det må jeg gerne få nu. Følg lige på lidt med. Jeg mangler lige... Så kan man simpelthen hoppe op på bjergene her, og så kan du gøre sådan der. Og så kan du stå herovre på bjerget og bare smadre sådan her. Og hvis du ikke kan lide dem der står der noget, så kan du også skyde på dem. Ja, det er bare lidt svært med dem, der har pistol. Men I kan skrive i kommentarerne om jeg skal spille på Vin Smurfer, så måske lave en Road to Glory med det, eller sådan noget. Altså sådan vejen til alle våben. Eller vejen til bazookaen. Nej, den kan man jo ikke få. Eller jeg kan ikke få den, fordi jeg gider ikke bruge penge på min Smurf.
Jeg tror nok en af mine venner er inde på serveren. Okay. Men ja, det er lige meget. Og men så kan I se mappen herfra. Den er sådan rimelig fed. Jeg tror bare random TV. Jeg lige kan få ham der. Ja, perfekt. Jeg spawner rent faktisk helt op på bjerget, jeg gjorde. Og men vi ses i Niklas, kommer lige i spawn. Ja. Jeg får jo bare på skillet nu. Ja, jeg kommer nu. Og man har tryk på skillet. Rip. For fuck. Shit. Du er jo drevet mig selv. Lidt teknisk problem, han åbenbart lige med at sidde internet. Og sørge for den. Der er faktisk sket lige der. Ja, det vil jeg også gerne lige vide. Har du tv tændt? Hvad? Har du dit tv tændt? Ja, hvorfor? Kan du lige slukke det? Okay. Der, sådan der. Nej. Sådan der. Ja, jeg har et super golden apple. Og så mega super gear lige nu. Så jeg er sådan... Han lige rimelig glad lige nu, eller så hvad fanden lige nu vil kalde det. Jeg kan ikke droppe nogen næsten. Jeg har kun 22 kill og 22 døde. Jeg har kun 220 mindre. Og mangler 156 dræbte, så kan jeg komme op i server 2. 122 dræb. 156. Alt det der XP du mangler. Nej, det er ikke XP. Så er der next rank 910. Eller sådan noget. Ja. Det er XP. Nej. Okay. Men har du en AWP? Nej, jeg har en hunting rifle. Nå. Den der skal... Nej, den er AWP, ja. Hvad? Den er AWP. Okay. Nå, Niklas. Jeg kan nærmest ikke komme uden at dør. Okay, vi tror jeg. Kom her. Hvorfor står du stille? Det er lige præcis... Hvorfor? Sådan der. Nu kan vi trykke på skillet. 3, 2, 1. Jeg spawner ikke det samme sted. Hvor spawner du hen? Jeg spawner over en sø. Spawner du op på bjerg? Nej, jeg spawnede på militærbasen. Militærbasen? Hvad for en af militærbasen? Eller hvad fanden du nu vil kalde det. Ja. Det her, det går godt for mig. Jeg har lige fået dræbt en med en shotgun. Det er rimelig godt. Jeg er jo næsten ved at dø nu, fordi jeg vil rigtig gerne have shotgun ind. Jeg har ikke nogen... Shotgun er ikke bedre end pistolen. Jo, shotgun er bedre end pistolen. Det synes jeg ikke.
Hvis jeg noget, man kan mega hurtigt klikke sådan her. Og hvis man klikker på samme tid sådan der. I alle sammen står bare på en random ting. Jeg spawner egentlig sådan en issted. Nå, i stedet. Nej, isstedet. Over ved fly. Som der stod inde i et isbjerg. Nå, jeg tror nok det du mener med militærbasen. Jeg tror nok, jeg spawner til på der du mente, der var... Der! Væk! Godt. Hvorfor ligger du gear? Du kan ikke bruge sådan en skid. Vel, hvor mange våben har du? Derovre. Skud dem ikke. Meget. Tag hans våben, tag hans våben. Hvorfor skal jeg tage... Nå, det er en Desert Eagle. Skal jeg op her? Ja. Det her det er en gammel flyplads. Skal vi hoppe op i en... Jeg smider den her ind i min... Jeg smider den her ind i min chest. Ja. Og så tager jeg bare ind i min håndpistol. Ja, der er en der! Har du sådan lidt bag ved mig? Ja. Eller du... Vi går over og tjekker hans våben. Okay. Bare tage den. Ja. Ej, ja. Jeg spawner tæt på, Jeg er død. Ej. Du kan godt sige, du er død. Jeg spawnede inde i basen. Spawner du inde i basen, men jeg kommer mod basen nu. Jeg spawner lidt væk fra basen. Jeg kan se hende. Lagt den væk. Men jeg kan ikke ramme ham. Så går du til flægten bagfra. Og der er en med camo. Hvor er camo? Der er en, der har kit camo. Jeg kommer ind i militærbasen nu. Shit. Er du inde? Han har kit camo, han har en AK. Og han går efter mig. Hvor er du hen? Jeg er på vej ind i militærbasen nu. Ej, der døde jeg. Nå, så håber jeg bare, at jeg kommer til at spawne til på inde i militærbasen. Nå, er det ham? Jeg prøver at flække ham. Ja, Just, jeg kan se dig. Pas på, bagved dig, der er en. Nej, pis. Jeg prøver at gå over og tage din våben. Jeg fik din våben. Okay, jeg spawner tæt på dig. Hvor er du hen? Hvor er du henne? Og med kammermanden. Fuck! Jeg kan se! What the fuck? Hvad er det? Ham der, hacker. Jeg fandt en hacker. Jamen, du har ikke optaget på det så. Ja. Okay. Men skriv også i kommentaren, hvis du vil se på Niklas' vinkel. Hvor er du henne? Jeg er død. Hvorhenne? Jeg er lige næsten vindgangen. Spawner du i isområdet? Ja, jeg spawner i isområdet. Fuck. Så spawner jeg lige over ved en med en shotgun. Hvor spawner du nu? Nu spawner jeg på et tårn. Tag på isstedet. Jeg skal væk. Kammo. Jeg fandt en kammo, mand. Det er en kammo, det kan være en val eller en hej. Nå. Det kan også være en kammo. What the fuck, jeg spawnede ind i junglen. Ja. Nej, det var en kammo, det havde jeg ikke opdaget. Pis. Vi mødes bare over ved militærbasen. Ja. Det ved jeg. What the? Okay.
Okay, jeg forstår ikke, han skulle ikke på mig. Hvor er du hen nu? Jeg er på vej, der er hele tiden nogen, der sidder og skyder efter mig. Nu er der en, der sidder og skyder med en shotgun efter mig. Der, just. Tak, just. Det er ham derovre, der prøver at dræbe mig. Jeg går og vi skal skynde os at have hans våben. Hvorfor lader den ikke? Sådan. Vil du se en hemmelighed? Eller en ting, der... Man kan godt komme op på bjerget, ja, jeg ved godt det. Nej. Hvad er det så? Vi skal finde en kiste. Kom. En kist? Mm. Man kan jo godt lægge ting i kister. Der ligger en oven på hav. Hvorfor går vi ikke derop så? Det skal ikke være en ender chest. Nej, det er også en rigtig kiste. Hvorhen? Op deroppe. Der er en rigtig kiste. En dobbeltkiste. Jeg gider ikke til at gå op sådan der. Det er ikke noget specielt på den. Ja, de havde noget specielt. De havde en Diesel Diesel. Kom. Og der døde jeg bagved dem. Fordi han skulle komme på mig. Reload! Jeg please, jeg bør... Læg ind. Kom nu, please, læg ind. Jeg fik en type. Jeg fik en nyt våben. Wow, der ligger masser af våben her. Gå nu væk, mand. Der lå masser af våben herovre i... Niklas, du puster i mikrofonen. Ups. Nej, det var ikke dig. Ja, okay. Sådan her. Det er også et godt sted, jeg kommer til at spawn. Okay, vi dræbte den anden. Hvor er du hen? Jeg var ved sådan bjerg over ved det der græs. Kan du huske det der hus deroppe i luften? Ja. Jeg er næsten over ved det. Så hop ned i vandet. Nej, hvad nu? Er du derovre? Ja. Jeg er nede på jorden. Hvor shit. Nu dør jeg. Jeg gjorde intet. Er der en, der prøver at skyde mig? Der er comeback. Hvor er du hen? Hvor er du hen? Jeg kan ikke se dig. Skal vi må sove på broen? Hvor der? Jeg kan se dig. Just. Skal skydes? Skal du skydes? Du går ind i huset herovre. Kom. Au. Fuck mig. Er der en? Fuck, der er en derovre. Kom nu bare ind for helvede. Jeg skal tage dem ned, ikke? Men der er ikke nogen kister der. Moppe, kig ind i ovnen. Kig ind i ovnen. Kig ind i ovnen for helvede. Tak, Just. Tusind tak, Just. Nu kan jeg endelig dræbe folk. Nej, men ikke skyd ham nu for helvede. Ja, den skyder virkelig langsomt. Du skal skyde på venstre klik. Fuck, den gider ikke at skyde. Har du ladt den? Den er let. På højre klik. Se, jeg skyder. På højre klik. Og så, okay. Så forstår jeg. Okay. Vi er på vej ud til eventyr. Hvad så? Just. Jeg er over på en militærbase. Nå, okay. Og jeg er død. Hvor er du hen? Jeg er herovre
derovre, vi var før. Niklas, jeg er bag ved dig. Okay, godt, Fie, jeg er ved at dø. Af hvem? Af masser af folk. Niklas, kom nu frem, mand. Jamen, den har ikke lagt. Det er det. Hvor er du Den har hen? ikke lagt. Hvor er du hen? Jeg sidder og løber væk fra en person herovre. Niklas, jeg kan se dig. Ja, men Bare bliv ved med at løbe. fuck, jeg døde. Dræb ham. Og Jeg kigger ham. Hvor spawner du henne? Jeg spawnede op på bjerget. Fuck det, jeg hopper ned. Vi mødes bare derovre, som der jeg døde. Hvor er du henne? Jeg kommer lige om lidt. Det tager lige lidt tid, før jeg kommer derhen nu. Nu er jeg her. Just. Er der nogen i røven på mig? Det var mig. Det ved jeg godt. Åh, bag ved dig! Der. Var det ikke ham, der... Jo, jeg er helt sikker på, det var ham, der dræbte mig. Hvorfor skyder du mig? Jeg skød dig ikke, jeg slog med min hånd. Nå, jeg vil gerne have haft et våben. Hov. Fuck op! Fuck. Ja, jeg fik ham. Oh god. Jeg har fået 5 dræb i træk. Fed. Ja, man. Kom så, vi skal op i helikopteren. Der fik jeg lige 6. Kom så, vi skal op i helikopteren. Jeg flyver. Er du sikker? Er der en enderchest der? Jeg fandt en enderchest. Hvorhen? Herovre. Kig ned. Gå herned til der jeg er. Kig der. Jeg har protection lige ved jerngear. Ja, den her. Smid den ind. Nå, men der, det er sådan en, der koster kun 2.000. Hvad fanden er der skyder efter os? Nå, ham der. No! Kom. Kan du lige hurtigt booste mig? Nå. Jamen, jeg tror bare han... Kan du se en 2 name tags derhen? Ja. Nå, jeg har også en her. Willow! Der er 2 herovre! Hvad hårdt kommer hurtigt som muligt. Og jeg har taget det våben. Den skyder sådan her, den her. Jeg fik ham. Nå, det er en anden vej. Hold. Jeg fik også ham, den anden. Der kommer en! Jeg fik også ham. Nej, ham fik jeg. What the Jeg var nu for helvede! fuck, vi dræber sygt med dem her. Pas på derovre. Hvor er han? Pas på, han kom der. Jeg får opmærksomhed. Fuck, vi dræber sygt med dem her. Hakker, vi dræber bare sygt med dem her. Og den måde, man kommer op for det her. Jeg kan godt se, at vi dræber sygt, vi gør. Kan man se mig? Hva? Ja, du er derinde. What the fuck? Fuck derovre. Fuck, jeg var at dø. Jeg skal nok prøve at beskytte dig. Ja, jeg fik den. Jeg har en AVP. Har du en AVP? Mhm. Ja, den her, det er det sygeste våben, jeg har brugt. Og så er der også to han.
Er nogen her? Men der kommer en der! Jeg har ikke en skid. Nej! Jeg døde! Er den? Døde jeg? Så spawner jeg inde i kafeteriet igen herinde i skoven. Jeg skulle det her med den her LP. Døde du? Det er mig. Jeg skulle lige til at skyde dig lige i skallen. Fik du mine ting? Nej. Heldigvis har jeg en mere af dem. Boom, bitch, get out the fray. Jeg har en mere af dem heldigvis. Ej, jeg skal op. Jeg har den her. Nej, lad være med at slå mig. Hvor meget skader det? Computerverdenen. Vi kan bare campe heroppe. Nej, for vi kan ikke skyde ud igennem det her. Nej, vi kan campe her. Hvis de prøver at komme ind, jeg skyder dem. Så sigt, Niklas, jeg kommer lige igen. Du kan lige underholde. Men det her, det er faktisk noget nyt, vi er begyndt med. Men yeah. Så tilbage. Ja, men der er en person, der er på vej ind til os. Der er en person, der er ind, prøver at komme ind til os. Du er ham, der dræbte mig. Fuck. Dyr den. Oh, fuck. Okay, hvad skete der lige der? Der er en, der havde Olympia. Hvor er du hen? Jeg er lige her. Hvor er du henne? I isvanden. Okay, jeg kommer lige om det. Måske er jeg heldig. Nej, jeg spawner op på toppen af det her igen. Jeg er altid uheldig, hvor han spawner, men jeg er altid heldig i game. Hvad fanden er det her? Der er sådan en skjult dims her. En skjult dims? Hvorhen? I isverden? Så ligger det sådan. Fanger hacker! Ja, jeg fanger du en hacker? Nå, det er hvis man hopper. Med det fucking de fjols. Du fik ham, der dræbte mig. Tak. Jeg fik også en shotgun. Jeg beskyder stadigvæk. Pas på, der er også en bagved dig, det er derfor. Okay, hvorfor kunne jeg ikke lige skyde der? Okay, Niklas, inden vi slutter af lige om lidt. Ja. Be more demanding with Spotify Premium. You can play any song you like, anytime. Nej, jeg må ikke miste Olympiaen. 2 Olympier. Or keep skipping. It's up to you. Nej, jeg mistede den ene. With Spotify Premium, you can play any Hvad song gjorde you jeg? like, anytime, on demand. Any album or playlist, in any order. Ja, det gør jeg. Hvad er det for våben? Nå, men jeg dræber lige mig selv. Hvorfor dræber du dig selv? Vi må også lige spawn. Jeg er her allerede. Ja, du skal ikke tage noget våben på dig. Åh. Så du skal lige dræbe dig selv. Så smider det ind i min ender chest. Men jeg vil stadig have gear på, det ser meget nice ud. Du skal ikke have noget på dig, Nick. Åh. Du skal kun have det der, man starter med, de der nye der. Det er sådan uden Så må kun have de her kister, som... Saki MC2. Der er en, der hedder Saki MC2. Skal vi møde sådan? I spawn. Prøv at tage den her frem. Hvad? Okay, så skal jeg også lige gøre sådan her. Dræb mig! Please! Kill me!
Nå da. Ja, Og højre klik på mig. Eller venstre klik. ja. Er du klar? Hey, gå! Er du klar? Okay. Ikke nu, ikke nu. Hvad handler det her om? Vi bare skal dræbe hinanden? Nå, kom. Hvor er du hen? Ja. Nå, Hvad? Jeg vandt. hvor er du henne? Vi må stå samme sted som før. Nå, AK igen. Hvor mange vi AK? prøver 3 runder. Bedst ud 3, og jeg vandt den første. Ja. Kan du se mig overhovedet? Og der er du. Du så bare godt deroppe. Den sidste gang. Altså den der rammer 3 vinder. Ja. Det er sidste gang for dig. Ja. Men det kunne godt være... at jeg ville... Du døde. Lol, der stod du døde. Der stod du døde. Kom. Du ved, hvor vi skal mødes, altså der, hvor vi startede videoen. Hvad mener du? Hvorhen, sagde jeg? Der var startet videoen. Okay. Du må stille dig nede med mig. Du må stille dig lige der. Niklas, du stiller dig lige der. Nick, Ja. stil lige her. Den blok til der. Og så luk lågen op i dig. Sådan der. Og så bare åbne den. Nå, lige meget. Ses, YouTube. Og vi ses måske igen på den her server. Farvel.